synes, det lyder helt vildt. Altså, hvis det er på overfarten her mellem Ærøskøbing og Svendborg, så synes jeg, det lyder helt skørt. Altså, jeg kunne forstå det, hvis der var en kort trækfærge, som skulle sejle 30, 40, 50 meter over Limfjorden for eksempel. Så kunne jeg måske se lidt fornuft i det, men her, nej, det vil være utrygt, og så skaber det også arbejdsløshed. Ja, hvordan vil du have det med at sidde i en færge, som var der ikke sad en kaptajn og styrer den? Jamen, jeg vil være direkte utryg, ikke mindst i dårlig vejr. Så nej, det har jeg svært ved at se. Hvad tænker du, Egil, om forslaget omkring førerløse færger? Har det nogle gange på jord? Nej, det tror jeg altså ikke rigtigt. Ja, overfærds det er på 4, 5, 6 minutter eller 10 måske i snæv løb, der kan det måske gå. Ellers ikke. Ej. Hvorfor ikke det? Jamen, hvor mange store skive løber rundt på, og i Storbælt hver anden uge, eller hvad? Ja, med liv og lemmer på spil for alle andre. Og så laver de jo afspæring op i Storbælt, og hvad ved jeg? Skulle vi have sådan en stor koster at gå igennem der uden? Nej, det er galt nok pålægget, de drikker. De siger, at man kan spare noget mandskab, og man kan også undgå en del fejl og grundstødninger og kollisioner, hvis det er en computer, der styrer skibet. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, min computer den går højt i udue som det her. Så er jeg altså heller ikke styr på det. Og det er den sgu heller ikke.